gennemgået i dag, har været en kollektiv læreproces. Det betyder, at vi ikke kun har lært om os selv, men om os andre. Vi har altså lært at sætte os ind i hinandens verdensbillede, og ikke kun set vores eget. På den måde spejler vi os selv i hinanden, og laver på den måde nye refleksionsmuligheder. Som I kan se, har jeg et A i panden. Det er for bedre at kunne forklare jer om den æstetiske fordobling. Modellen her illustrerer, hvordan der er en skuespiller A, og der er en skuespiller B, og hvordan de parallelt af hinanden drager nytte af hinandens vidensdeling omkring deres forståelse af deres verdensbillede. Ligeledes så har A en fiktiv person, som han også skal forholde sig til, og B har sin egen fiktive person, som han eller hun også skal forholde sig til. Og på tværs af de hinanden skal de også holde styr på hinanden, og får her på en akkumulering af viden, som altså skaber C. Jeg glemte at sige, at C er det intersubjektive udtryk for A og B's forståelse af verdensbilledet. Farvel!